Good morning, team family. Vi starter dagen ude op på hospitalet. Øjenpsykiatrisk, øjenkirurgisk afdeling hedder det. Nå, team family. Jeg er lige kommet ud inden for sygehuset af. Og meldingen den var, at der umiddelbart ikke er sket den store fremgang med, eller nedgang, skal man næsten kalde det, med øjnene. Det der så er med det, det er, at der er en lille bitte ændring på mit højre øje, som åbenbart får det til at se lidt dårligere end sidst, men det er ikke noget, der er specielt, så ja. Jeg er spændt på at se, hvad der sker i fremtiden. Nu har jeg en tid om 3 måneder igen, og så skal vi se, om det skal opereres. Jeg er på vej hjem fra hospitalet af. For lige at tjekke på min cykel her. Den gode gamle. Den holder jo lige her. Den skal jeg lige have slæbt med ned, så jeg kan få bagagebæren her. Og eventuelt den gode sadel her over på den nye bicycle. Jeg er lige kommet hjem op fra hospitalet. Og så er der lige rester her fra i går. Lige frokost og morgenmad i kombineret en her. Oh yeah, baby. Jeg skal smage den der mere brød der. Skal du nu også lige det, tror jeg, nok, det eller hvad? Jeg er på vej ud på skolen nu, og jeg skal lige have monteret min forlygte, fordi den faldt lige af. Sådan er det, når man sætter en spasser til at montere cykler og sådan noget. Altså, Jesus. Internet family, jeg tror, jeg skal have købt nogle skærme til min cykel, fordi det her, det er da vist ikke så godt. Nina, hun har lige vist mig en sød lille video her med en dame fra Australien. Som har en Facebook-side, måske et lille firma, der hedder Tree Change Dolls, hvor hun tager for eksempel gamle Bratz-dukker, som jo ser sådan helt dullet op og ser fuldstændig redonkulous ud, og så laver hun dem til det her, sådan lidt mere, hvad kan man sige, mere realistiske, end hvordan piger altså ser ud, fordi den til venstre der, den er jo helt fucked. Så sådan her ser jeg ud til hverdag jo. Ja, det er jo klart. Det er sådan, du ser ud, ikke? Og så det her over, det jeg er så... Jeg blev skabt i en dukke, og det er fandme en flot. Men jeg ville være glad, hvis jeg så sådan der ud. Okay. Det er faktisk sygt flot dukke, eller? Ja, det er det. Det er jo virkelig sådan, modellerne ser ud nu. Altså, modellerne ser jo sådan der ud i virkeligheden, ikke? Ja, hvorfor er det så, vi giver tøj til vores børn? Jeg ved det ikke, fordi det er 80-årige gamle svin, der sidder og bygger de der, du ved, der laver tests på børn og sådan noget der. I don't know. Det er weird, men I skal tage og tjekke det ud. Gå ind og give hende follow ind på Facebook, så man kan sprede hende til gode budskab. Ja, dum som jeg er, så er jeg kommet til at love Nina, at vi skal ned og have kage nu. Ja. Ej, vi har simpelthen bare fået så god mad her de sidste par dage. Det er helt vildt. Vi spiste jo til hende Ninas fødselsdag. Så var jeg hjemme og spise til min onkels 65 års fødselsdag. Så var vi på Jensens Bøfhus. Ja, godt og godt. Men så var vi Jens' bøfhus, som smagte ganske fint. Og så var vi på Ninas bøfhus her i går. Vi bliver nogle fat motherfuckers. Nå, Nina, vi er på vej ned ind in the town nu. Jeg skal ned og kage, og vi skal alt muligt, eller hvad? Jeg har lige det første, skal jeg jo lige skal bytte måske. Nå ja. Jeg ser vist ud som om, jeg kommer til at få Espens sorte Tiger of Sweden med hjem, fordi at, de stumper, der går nok en lille smule dem her. Han er højere end dig. Jamen, han har tyndere ben, jeg har. Yeah. Han har tabt sig, og jeg er blevet federe. Hvad skal man gøre? Hey, he's a weirdo. Ej, jeg har lige smagt det studenterbrødet, Nina hun har købt. Det smager så sygt. Faktisk en himbeersnitte med kage indeni. Er det en himbeersnitte med kage? Jo, må jeg ikke lige få en lille bid mere, eller? Ej. Team Family, i går der viste jeg jer en Suzuki Liana. Nu får I lige lov til at se en Tesla Model S her. En af de fucking mest awesome nye biler på markedet. Der er sådan en stor skærm indeni, som simpelthen styrer hele bilen. Ordentligt. Er det ikke sindssygt, Nina? Jeg stod bare lige at se, hvor klistermærker på lygtepæl. Nå, der er nogen, der sætter klistermærker på lygtepæl. Er det noget... Nej, det er ikke noget, I kunne finde på, vel? Jeg skal da godt nok love for, at vi kører filth day i dag, var det nu? Burgers. Ikke godt være med at filme. Nå, hvad er det? Det første stoppested nu, det er inde i bane, inde i Måns Galeri. Hvad er det, vi skal ind og kigge på her?
med det? Vi skal kigge på gaver. Gaver. Kill me. Der var nogle af de der dage, hvor man bare sådan, der bare ikke rigtig sker noget som helst. Og jeg tror, det her det er en af dagene. Vi bare med ud i praktik lige kort. Have nogle timer, og så bare hjem. Og så egentlig bare chill, fede den. Ja. Ja, jeg tror, hvis det er den bedste måde, jeg kan beskrive, hvordan den her dagen indtil videre er gået i dag. Chill og ingenting. For øvrigt, det er Mental Family, så vil jeg lige minde jer om, at her på... På lørdag, der skal jeg tale med en af mine gode venner, Simon, og få lærerseminaret på Forgrims TV. Og jeg vil gerne have, at I går ind på Reddit og stiller nogle awesome spørgsmål derinde. Han er far, blandt andet, og studerer samtidig. Og han har virkelig haft en bumpy road i forhold til med at vælge uddannelse, og i forhold til med at falde på plads og finde sig selv og sådan noget her. Så Internet Family, still nogle gode spørgsmål og sådan noget. Han kan garanteret svare på meget af de der frustrationer, som I har med uddannelsesvalg, og hvad skal man, og hvad skal man gøre og sådan noget. Wow, det er virkelig en rendersko det her. Hold nu helt kæft. Vi er næsten lige kommet hjem med en så crab, og Nina hun har lavet tortillas, som vi skal have her til aften. Oh, I'm so hungry. Og så hvad hedder det, skal vi lige have ordnet en opvask her, der har stået og hygget sig herude rigtig, rigtig lækkert i en 3DS tid her. Simpelthen fordi, at der ikke kommer noget varmt vand ud af den her. Så det er bare sådan rigtig øv, så vi må koge vandet og så vaske op i det. Ja, det er virkelig first world problems, men det er fandme irriterende. The biggest challenge was to find the best way to integrate the live performance elements with the machine elements. Den der opvask der, Nina. Jeg skal nok trække en lille smule til at nå ud. Jamen, hvad du har købt? Du har købt noget nyt te, noget nyt et eller andet. Sweet chili, siger du? Jeg synes ikke, det smager mere chili, den anden, der jeg fik. Gør den ikke? Jeg prøver lige. Prøver lige den har en god temperatur lige nu. Den smager, det gør jo. Oh, den rykker lige der bagefter. Oh, hvad er det, sådan en puka, eller hvad? Yugi. Wow. Er den ikke lækker? Jo. Jeg ved ikke helt, om det er noget for mig, men den er meget fin. Lækker. Jeg kan godt lide, når der er noget power i de der teer. Mm-hmm. Jeg har lige lært at drikke te. Ja, du er dygtig. Tak. Ej, jeg lige sidder og snakker med Mr. Street og NC America på Skype. Fandme hyggelig, mand. Han kommer til at have så mange fede historier, vi skal snakke om her på Forgrim til TV, når han kommer hjem. Den episode, den skal I fandme glæde jer til. Ah, det bliver kanon. Det bliver fandme kanon, mand. Og de har jo lige nu, der er de jo snestorm derovre, jo, som I jo så on the vlog i går. Og snestorm, det er jo bare 5 cm sne, og så går alt, transport, alt går bare fuldstændig i stå derovre. Fordi de ikke er vant til at få sne i januar og februar, så det er januar, februar og marts. Det giver altså ikke mening, så global warming er jo on the rise, fordi klimaet bare fuldstændig ændrer sig. Men glæder jeg til at se endnu mere footage over for Street af. De er lidt travlt lige nu med lidt skole og lidt forskellige ting, så det går lidt tid, før der kommer noget footage igen, men I kan i hvert fald stay tuned og look forward. Åh, my internet family. Jeg vil til at lukke ned for sin vlog i dag, men jeg vil lige sige en enkelt ting her, inden jeg lukker helt ned, fordi Nina og jeg, vi talte lige omkring det her med anerkendelse. Det her med at se sine kollegaer som equals. Det her med at være en team player, når man er i et kollegiat, eller man bare er sammen med sine venner, og man skal ud og udføre en anden form for opgave. Og Nina, hun har jo i øjeblikket et forløb, som hun kører ud på hendes praktikplads, hvor de arbejder med coaching og hvordan man er terapeut og så videre. Og det er sygt, sygt spændende, og jeg skal nok få hende til at forklare det på en god måde en af de andre dage, men I får lige min her til at starte med. Fænomenet, eller hvad man kalder det, som hedder anerkendelse, det her med, at man ser hinanden som equals, er bare usandsynligt vigtigt. Altså, hun læste et quote op for mig fra en psykolog eller teoretiker, der hedder Honneth. Ikke 100, som Tiger han siger i hans rap, 100, men en, der hedder 100. Og han siger det her med, uanset hvor fucked up et menneske, der er i din venne omgangskreds, eller der er i der, hvor du befinder dig, så har alle mennesker ret til at få deres mening fortalt. Uanset hvor fucked up den mening er, så
har alle ret til, at der er nogen, der lytter på, hvad det er, man har sagt, eller hvad det er, man mener, og så bliver der taget stilling til det, og så får personen et svar. Og der er det vigtigt, at når man i hvert fald er som terapeut eller coach, eller hvad fanden ved jeg, at man kan se ud over sine egne meninger, og så ligesom lytte til, og se, hvorfor er det, at den her person mener det her, som personen mener. Og det er jo blandt andet en af de ting, som tit er i YouTube-kommentarfelter, hvor der bare altså, er fyldt med cancer. Nu er det heldigvis ikke sådan her, on the Dell Vlog, men på andre YouTube-channels, der er der virkelig meget cancer. Det kan man undgå, hvis der er klarhed, hvis der er rene linjer. Sådan, altså det her med, at man forstår, hvad er det, jeg laver som content creator, og hvad er det, du gør som viewer. Hvis der er rene linjer, der er klare linjer, og man forstår, hvad det er, der skal ske, jamen så bliver det en bedre oplevelse for alle. Og det er virkelig lige en lille shout-out ud til alle jer, også mennesker in the Dalvlog family, at hvis man på en arbejdsplads, eller i en klasse, eller ja, hvad fanden ved jeg, kan finde ud af at lytte til hinanden, så får man et generelt bedre liv. Nå, det var også den sidste aften rant her. De fleste af jer nok klikket væk, men hvad fanden. Vi ses friske as the use på vloggen i morgen. Husk at gå ind på Reddit. reddit.com/r/dalvlog og så skriv jeres spørgsmål til Simon derinde. Så vi ses friske tomorrows.